I dag er det valentinsdag, så derfor skulle vores forældre ud og spise, så vi tænkte, lad os lave en vlog, hvor at vi bare laver whatever mærkelige ting. Godt, det er. Og klokken den er lidt over 6, så hvis lyset ikke er det bedste, så det er altså derfor, at vi kan ikke rigtig gøre noget ved det, fordi solen er jo ligesom gået ned. Vi var inde i byen i dag, så vi har købt sådan en lille discokugle. Den skal vi altså prøve. Jeg har ikke flere batterier, jeg tog resten. Ej. Skal jeg vise min? Okay, så skal vi se, hvor godt den lyser. Ej. Se. Den er købt i tieren. Det var sådan en lille discokugle, og så drak den rundt. Billig. Og den er god. Pretty cool. Really cool. Så i det næste klip, der viser mig at holde nogle sådan Build-A-Bears. Vi havde været inde i byen, og der var der sådan noget, hvor man ligesom kunne finde en bamse, og så kunne man ligesom få fyldt ind ligesom de der Build-A-Bears. Men det glemte jeg lige at sige, så derfor, hvis jeg ikke lige fortalte det, så ville næste klip ikke rigtig give mening. Men ja, tilbage til videoen. Okay, så det her, det er min. Vi købte sådan den samme. Man kunne få sådan forskellige slags. Men vi kunne prøve det. Er de ikke freaking cute? They're so cute. Men hvad hedder din, Emeline? Jeg har ikke givet den et navn. Om det er det, jeg synes, du skal. Skriv det ned i kommentaren, hvad den skal hedde. Fisu, hvor er du fin. Det er den hat, der ryger til den her. Jeg har fundet et navn til min. Hvad hedder den? Det var fandme Bertram. Så vi har tænkt os at lave en lille tegne-challenge, som vi også har lavet før, og det er egentlig bare, at man tegner i 5 minutter, så bytter man, og så tegner man sådan videre på den andens tegning, og så bliver man ved sådan til, at så til sidst, så har man jo egentlig lavet tegningerne sammen, så det tænkte vi kunne være meget sjovt at lave, så nu starter tiden nu. Jeg aner legit ikke, hvad jeg tegner, jeg laver bare et eller andet sygt random. I think it's kind of cute. Okay, er du klar? Det er så grimt. Jeg mener det faktisk lige. I skal ikke judge, fordi... I don't want to show it to you. Come on! Se, min selvtillid er væk. Sætter du tiden til igen? Fordi nu skal vi så 5 minutter igen, og så tegner vi så nu. Okay. April. May. June. July. August, September, October, November, December. Til folk, der er TikTok, I ved nok, hvad jeg snakker om. Så det her, det er det, jeg endte med at lave ud af den tegning, Holly havde. Hvorfor er de så chunky over i den tid? Det her, det er en blanding af Jojo Siwa, Hello Kitty og Bigfoot. Og den har selvfølgelig også en tatovering af en sok. Hvad er det der? En tatovering af en sok. Okay, her der er min. Jeg synes faktisk, den er blevet mega cute. Tiden er gået igen, og nu skal vi så bytte for sidste gang. Det her, det endte med at blive min. Jeg lavede totalt om i det Holly, hun havde lavet, og prøvede at lave sådan en krop, der passede. Hun har legit ikke gjort noget, fordi hun var bange for at gøre noget forkert. Så derfor har hun bare lavet en hals, og det var seriøst det eneste. Så nu er det allersidste runde, så vi får 5 minutter, og når de 5 minutter så er gået, så må vi ikke tegne mere på dem overhovedet. Nu er tiden gået for den allersidste runde, så nu skal vi ligesom vise det endelige resultat. So I'm really proud of this. So I got a lot of things. Jeg endte med at lave en halskæde, så lavede jeg sådan lidt på halsen. Og så har jeg også bare sådan lavet lidt forskelligt sådan i ansigtet, sådan bare sådan nogle små detaljer og sådan noget. Men lad mig, skal jeg ikke lige... Ja, det er nok bedst, du tager den helt ud, hvis man kan. Det ligner bare en stor... Ej, Holly! Ej, du ødelagde den! Altså 2 cm, hvor meget er det? Er det sådan her? Det der skal være til 8 cookies. Så har jeg gjort det her forkert? Ja, jeg tror, at det her one, der er gonna be cookie. Hvad gør vi så? Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det er jo heller ikke okay, vel? Nu håber vi, det her bliver godt. Hvad er det? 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 Hvad er det?
det her. Det er livet. Så vi tænkte, vi ville lave sådan en Who's Most Likely To, så vi har ligesom Emily på den ene side med rød, og så har vi Holly på den anden side. Jeg ved ikke engang, om I kan se det. Vi har i hvert fald skrevet på Instagram, så lad os se, hvad folk skriver. Okay. Okay, Who's Most Likely To få en navlepiercing? 3, 2, 1. Holly. Who's Most Likely To blive emo? Holly. Who's Most Likely To købe en hel masse mælkesnitter? Holly. Hvorfor er der ikke nogen af mig? Det er sådan, alle er bare... Du er ikke spændende nok, okay? Who's most likely to fortælle deres største hemmelighed til YouTube? Emily. Ja, det er Emily. Who's most likely to at gå med Basse? 3, 2, 1. Mig! Holly, hun går seriøst nærmest aldrig med en judge. Who's most likely to flytte til København? 3, 2, 1. Mig. Ja. Jeg tror mest af mig, men det er også bare sådan YouTube-relateret, så tror jeg, at det vil give mest høre. Så jeg var i TV Friheden sammen med nogle af pigerne, ikke? Mm. Så var der nogle piger bag os, som der var sådan, oh my god, er det Holly? Og så var de fulgte efter mig. Og så var det så spurgte de, ej, hvor bor du? Og så var jeg sådan, til nu, hva'? Og så var sådan, ej, du ved godt, det er København. Og så, okay, det er så ikke lige København, så var man bare sådan, jo, det er bare noget, du siger. Altså, det er sådan, alle YouTubere, de bor i København, og det ved vi. Fordi alle YouTubere, de bor i København. Mm-hmm, det gør de. Og så stod jeg bare der, okay, vi bor bare ikke i København. Nej. Who's most likely to at få en kæreste? 3, 2, 1. Jeg har sagt dig, Holly. Ingen af os. Who's most likely to at klæde sig ud som en gammel dame? 3, 2, 1. Emily! Mig og Holly, vi har lige taget vores makeup af, og så har vi simpelthen købt to face masks, som vi tænkte, det kunne være sjovt ligesom, at prøve at lægge det. Det sviger sygt meget af mine øjne. Nej. Okay. Godt. Jeg har prøvet det masser af gange. Præcis den her. Don't do this at home. Det her, det er da ikke normalt. Altså, det er som om, jeg skærer et løg. Altså, det var meningen, det her skulle være hyggeligt, men jeg kan ikke se ud af mine øjne. Og det ligner, jeg har dem også lavet. Jeg har fået lavet mine nails. De er blevet ret cute, faktisk. Det var sådan de her billige nogen. Jeg tror ikke, det særlig godt går ud. Jamen, jeg kunne snakke dem sådan en perfekt mask. Ah. Fuck, det går lige her.